Vi har lavet det her forsøg med reaktion mellem kobber og brom, hvor vi har de to grundstoffer, kobber og brom, så reagerer med hinanden, og hvor det så skal påvises kobberioner og bromidioner. Og til at starte med, til kobberopløsning, der tog vi 100 ml vand og dryssede kobbersulfat i. Og til bromopløsning, der tog vi også 100 ml vand og dryssede kaliumbromid i. Og derefter så tog vi så til 5 ml vand af den her fremstillede kobberopløsning, der tilsatte vi så 1 ml fortyndet ammoniakvand. Og der ser skemaet sådan her ud. Der har vi så kobber. Der har vi kobber og ammoniak, og de er begge to vandige opløsninger. Og resultatet af de her sammensatte ioner, eller de her sammensatte stoffer, det er så det er meget komplekst, kan man sige. Det er bare, at der bliver dannet en blå farve. Og så til den anden opløsning, bromopløsningen, der tog vi også til 5 ml af denne opløsning, der tog vi så 1 ml sølvnitratopløsning, hvor vi så har ja, og de her, de er jo så også begge to vandige opløsninger. Og her, der har vi så kun ligesom de relevante, eller de væsentlige ioner med, og stoffer med, da der så bliver dannet bundfald. Hvilket så selvfølgelig gør det her til et solidt stof. Så ja, det er lidt forskellen på, hvordan der bliver påvist bromioner, eller bromidioner, og så kobberioner, hvor at der ved kobberioner bliver vist en farve, og bromidioner, der bliver dannet bundfald. Og derefter så tog vi så 1 gram kobberpulver og 25 ml bromopløsning, og blandede det sammen. Det tog vi så ind i stinkskabet. Og det her, det ændrede sig også. Det blev så mørkere, og temperaturen ændrede sig også. Det blev varmere. Og ja, det ser så sådan her ud. Ja, her der har vi så den her bromopløsning, som så er en vandig opløsning, hvor kobberpulveret det så selvfølgelig er et fast stof, så det får S. Og ja. Yes, det bliver så til dette, hvor de her begge to så er vandige opløsninger. At, og det der også er, når de her det så reagerer sammen, det er, at det herovre, det var orange, hvor at efter reaktionen, så er det her faktisk farveløst. Og det er så, når vi har filtreret det og fordelt det ligeligt i de her to opløsninger. Der er det farveløst. Yes, det er farveløst. Yes. Og det, der egentlig gerne skulle være sket, efter at have blandet dette stof med de her to, det var, at for at vi kunne påvise de her kobberioner, så skulle det gerne have været blåt til sidst. Det blev det så ikke, hvilket jo så er en fejlkilde. Men ja, det skulle have dannet en blå farve. Og for at vi så kunne have påvist de her bromidioner, så skulle der have været dannet bundfald, og det gjorde der også. Så det vil altså sige, at vi godt kunne finde de her bromidioner i kobberopløsningen.